Denne video skal vise dig, hvordan du dividerer brøker med hinanden. Jeg vil vise dig fire regnestykker, hvor jeg netop dividerer brøker med brøker. Enhver brøk består af en tæller og en nævner. Tælleren står for oven og nævneren for neden. Mellem dem er der brøkstregen. Brøkstregen betyder division. Tælleren er den andel, man har, mens nævneren er de antal dele, man har. Det kan forklare ved at tegne en lagkage. Hvis jeg deler lagkagen i fire dele og tager en af de dele, så har jeg altså taget en andel ud af fire dele eller en fjerdedel. Mit første regnestykke hedder en femtedel divideret med 5 ottendedele. Metoden siger, at når man har et divisionsstykke, så laver man divisionsstykket om til et gangestykke. Det gør jeg ved at vende den brøk, som jeg dividerer med, om. Så en femtedel divideret med 5 ottendedele, lavet om til et gangestykke, hvor jeg vender den her om, bliver til en femtedel. Den lader jeg stå. Den der dividerer jeg med, den vender jeg om. 5 ottendedele bliver altså til 8 femtedele. Nu ganger jeg. Metoden for at gange hedder tæller gange tæller og nævner gange nævner. 1 gange 8, det giver 8. 5 gange 5, det giver 25. Det næste regnestykke hedder 3 fjerdedele divideret med 1 halv. Jeg laver mit divisionsstykke om til et gangestykke og vender altså den brøk, som jeg dividerer med, om. 3 fjerdedele lader jeg stå, så vender jeg en halv om. Nu har jeg et gangestykke, hvor jeg skal sige tæller gange tæller, bagefter nævner gange nævner. 3 gange 2, det giver 6. 4 gange 1, det giver 4. Den her brøk, den kan jeg godt forkorte med 2, både tæller og nævner. 6 divideret med 2, det giver 3. 4 divideret med 2, det giver 2. Læg mærke til, at her har jeg en brøk, hvor tælleren, altså den øverste, er større end nævneren, den nederste. Herop havde jeg en brøk, hvor tælleren var mindre end nævneren. Når tælleren er større end nævneren, så kalder man det en uægte brøk. Når tælleren er mindre end nævneren, så kalder man det en ægte brøk. Det næste regnestykke hedder 3 ottendedele divideret med 7 tiendedele. Igen vender jeg det om, sådan at jeg får et gangestykke. 3 ottendedele lader jeg stå. Og 7 tiendedele laver jeg om til 10 syvendedele. Nu skal jeg gange.
3 gange 10. Det giver 30. 8 gange 7. Det giver 56. Den her brøk kan jeg godt forkorte. Jeg kan forkorte den med 2. I tæller og nævner. Så får jeg, at det giver 15 28. dele. Det sidste regnestykke hedder 12 17. dele divideret med 3 10. dele. Jeg skriver det om til et gangestykke og vender den, jeg dividerer med, om. 12 17. dele lader jeg altså stå. Den brøk her vender jeg om. 10 tredje dele bliver den til. Nu skal jeg gange. 12 gange 10 giver 120. 17 gange 3. Det giver 51. Den kan jeg godt forkorte med 3. For at det bliver til 40. 17. dele. Sådan dividerer man brøker med brøker. Husk, at du kan finde andre videoer på iundervisning.dk.